Sådan. Næste skridt her er, jeg vil, jeg tror faktisk, jeg vil til at lægge lidt tekst ind, men inden jeg går i gang med det, så tror jeg, at jeg laver lige et overordnet lag over det hele. Skal I se her. Igen laver jeg bare et nyt lag ved at trykke på plus. Hops. Bingo. Og det fylder jeg med grå. Sådan. Og så i stedet for, det vil jeg nemlig også godt give, jeg vil godt give det lidt mere noise. Så i stedet for den der color halftone, så går jeg simpelthen ned, og så finder jeg ned i noise, og jeg tager simpelthen en standard noise. Bingo. Og jeg gør den monokromatisk, jeg laver den uniform. Skal vi lige se, hvor meget det gør. Ikke så meget. Eller Gaussian. Ja, det er lidt om, den laver de der mønstre i, så ja, sådan der. Og det ser jo fuldstændig forfærdeligt ud, men igen skal vi lege lidt med vores blend modes. Og vi, jeg tænker, vi er nede ved vores soft light ting, eller efter hvor hårdt det var. Men soft light har det her med, at nu giver den faktisk et... Jeg kan godt se, den har en lille smule... Nej, det er fordi, jeg i mine zooms her, hvis jeg nu holder det i hele procenter, så laver den ikke noget. Den giver simpelthen lidt gryn ind i det hele her, og jeg tror faktisk, det er en lille smule ned i opacity, fordi der skal også være, men det må godt være grunge, men det skal selvfølgelig heller ikke være for meget. Sådan, med og uden. Og det er, fordi det er altså det her look, jeg går efter. Det er jo selvfølgelig en smagsag. Bingo, ikke? Men det, der også er i det, det er, når jeg har den liggende sådan hen over hele mit billede, så allerede her begynder den at ligesom skabe et ensartet look i hele dokumentet. Nå, lad os skrive noget tekst, og det skal vi have ned i laget her over vores pige, og så tager jeg mit teksttool, bingo, og skriver her, M-A-X, det, jeg skal lige lave lige escape her, på en eller anden måde havde jeg fået det lavet, kan I se, som et, jeg havde glemt, jeg havde sådan et lille clipping mask på, og så havde den altså faktisk fået det lagt ind imellem de to, så man ikke kunne se det. Så det er jo ikke det, jeg vil, så jeg laver lige mit tekstlag her. Det kan jeg jo også flytte på her, sådan der. Og jeg skynder mig faktisk lige at sætte den godt op i størrelse 300, tror jeg er godt. Og jeg har altså fundet den mest fede font over på, og det kan jeg også lige vise jer, det tror jeg har her. Den hedder Chorine. Over i, hvor har jeg nu min browser her. Skal I se her, altså selvfølgelig over på Adobe Fonts. Jorion, super fed, sådan lidt classy 70'er psychedelic font. Så den tager vi her, og vi skynder os, og så siger vi, det skal være Mark. Sila. Nu har jeg faktisk glemt, hvordan... hvordan... Det er fordi... Maxima... Sådan der. Bingo. Og jeg tror simpelthen, den skal være større end 300. Der er du. Du skal være oppe i den. Prøv lige 500 og se, hvad den siger. Sådan. Og så siger jeg, okay, heroppe. Sådan der. Og jeg har mit tool her. Godt. Hvad har jeg her? Jeg har nogle ting. Jeg har selvfølgelig fået det lagt ned under alle de her adjustment-lag, så lad os skynde os at rykke det op over det. Sådan der. Men den skulle selvfølgelig være ned under min kuglemaske her, fordi jeg vil faktisk gerne have, at den der distortion fra kuglen her, den også kommer med ind i teksten. Sådan der. I kan se, så jeg kan flytte lidt rundt her. Og hvordan passer det? Ja, det passer sådan rimelig okay. Jeg tænker, at jeg skal have afstanden mellem bogstaverne, skal være mindre. 300 bliver for lidt. 400. Sådan der. Sådan. Jeg tror, det er godt for nu. Så har jeg fået sat noget tekst på. Desværre, så står den sådan lidt uskarpt. Og det er selvfølgelig fristende at gå ned og tage en effekt og smide en drop shadow på. Det vil jeg faktisk ikke. Jeg vil lige lave en kopi. Det kan jeg jo gøre ved at trække den her ned i plusset. Eller kom her ind til se. Nu har jeg to tekstlag her. Hvis jeg nu, og det ved jeg ikke, om jeg kan, men jeg prøver lige her, så giver den noget blur her. Og jeg giver den igen Gaussian blur. Convert to smart object. Det bliver jeg nødt til at gøre, fordi ellers så vil den ikke arbejde med
de her... skal vi se, om vi kan finde dem. Så må jeg lige kigge ud i... vi krasser lige her. For det første skal vi lige have en helt anden farve. Den skal have en lidt mørkbrun farve. Sådan der. Så skal den selvfølgelig være lidt større. Så nu kan I se her. Bingo. Ah, det kan altså også et eller andet. Godt. Men så prøver vi lige at smide vores blurfilter på igen. Og Gaussian blur. Og så kan det godt være, at jeg egentlig bare rasteriserer den her, fordi så kan jeg måske lidt lettere få lidt feedback på. Sådan, kan I se, hvor den blurrer her? Ja. Og så det er lidt... og jeg synes, den giver en lidt federe skygge, end bare sådan en drop shadow. Og så laver jeg lige en kopi mere, fordi jeg synes simpelthen ikke, den er tydelig nok. Sådan der. Så står det godt og tydeligt. Maximalisme. Ja, næste skridt tager vi i næste video.